Jamen lad os så komme hjem til halv 12. What shall we do with drunken sailor? What shall we do with drunken sailor? Marius, det er mig. Og jeg er styrmand ombord på T-147 Dania. Drunken sailor early in the morning. Nå, Marius, skal vi se at få lettet anker? Ej, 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 kaptajn. Wow, kaptajn, se det herude til styrbord. Det er mig, der er Olav, og jeg er kaptajn på skivet, og det er mig, der bestemmer det hele. Hvor ind i hede, hule helvede, er vi drevet hen. Hey, se der, Marius. Jeg ved, Grine, det er en havfrulømpe. Nej. Med at finde hjem. Flyv som ælder. Hvad med din ven, der er? Så er der heller ikke nogen. Giv mig den! Giv mig den! Giv mig den! Giv mig den! Du får den! Du får den! Min søn, der er godt dig! Kom her, du lille lille! Hvad bringer jeg her til dette dyneklokke lille forladte sted? På bunden af norske rande? Åh, store havmand! Ja, styrbord! Ja! Hvad er bagbord? Ja! Det duer ikke! Stop bak! Vi er ramt! Vi tager vand i en hakkertræn! Hvad gør vi? Jeg går ned med min skude! Jeg tænkte på, om det var ved at være på tide, at du selv blev kaptajn på eget skiv. God vind! Tak, herre kaptajn.